Hej og velkommen. Gå ind på spreadshirt.dk og køb fed merchandise og gå ind i mine andre sociale medier. Inde på Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, TikTok og join i min Discord server og vær med i mange aktiviteter. Og vær med i mine videoer, når vi laver multiplayer. Til vi ses igen. Hej hej! Velkommen på Wicked Mantis. Husk at like og subscribe, så du kan blive del af Wicked Mantis Group. Ja, jeg er faktisk ikke hjemme med mig selv. Jeg er hjemme med min far. Og jeg tænkte, at nu vil jeg lave en ja, I ved godt, hvad jeg skal snakke om og lave. For I kan se på teksten, hvad jeg skal lave og billedet. Ja, vi skal gøre det her en gang til. Fordi der blev faktisk gjort forkert. Det var at jeg puttede vand i og puttede kød, det der ned i og blandede det sammen. Det skal man ikke. Man skal hælde vandet fra. Og det var faktisk det, jeg altid er vant til at gøre. Og nu vil jeg prøve at gøre, som der står. Og der er også en, der har kommenteret, at jeg gør det fuldstændig forkert. Ja, men jeg gjorde det også forkert. Men jeg aldrig har aldrig smagt det rigtige måde. Så lad os gå i gang, og det er ikke kun de her to. Det er faktisk de her fire igen. Var det ikke fire sidst? Jo, var det ikke? Så lad os gå i gang. Så er vi her, nu, og jeg starter med chilien, fordi jeg går lige chili. Og denne her gang har jeg gjort det rigtigt, der er ingen vand, der jeg puttede jo det der sovs, bagefter jeg hældte det ud, så jeg har set, hvordan det smager, end det jeg gjorde forkert sidst. Jeg synes ikke, der er så meget kraftfuld smag i det. Jeg ved ikke hvor. Jeg ved det ikke. Jeg kunne faktisk bedre lide det end den anden måde, jeg gjorde det på. Jeg synes ikke rigtig. Det kan godt være, men det er bare mig. Men jeg synes, der er mere smag i, når der kommer vand på. Fordi man drikker vandet, og så, ja. I den seneste video købte jeg 6 af de der soba. Cup noodles. De havde kun 4 i Vilka. Det var lidt ærgerligt, fordi jeg ville gerne have købt dem alle sammen. Den orange. Og så den anden. Det havde de ikke. De havde kun de her 4. Så de har skåret ned på de 2 andre. Så
Det kan være, at jeg skaffer den. Jeg laver en del 2 med dem, når de kommer ud igen. Du har du det. Oha. Godt mærke, at der er chilien og smagen, men ikke så meget smag, end det jeg puttede vand i. Men det ellers er det ok, synes jeg. Så. Så er vi tilbage igen, og denne gang ser det sådan her ud også. Næsten det samme. Og lad os se, om det smager det samme. Jeg har den samme styrke, selvom man har vand i. Hov, det bliver stjernen ikke glad for, så jeg må lige gøre sådan her med det samme. Ja. Og det er også sådan set hendes bror, så. Men lad os smage på det. Jeg synes, det er lidt fæsen. Jeg ved ikke hvorfor. Det er nok det der vand, der jeg godt kan lide ved det. Sådan skal det åbenbart virkelig smage det her. Ja, det smager godt. Ikke sådan, at jeg siger, at det smager ingenting, men... Og det er selvfølgelig den klassiske, jeg spiser. Den har ikke den der styrke chili-smag. Den har mere... Hvad skal man sige... krydret smag, og det er okay, synes jeg. Så, jeg synes den er okay. Jeg ved ikke, hvorfor jeg synes, der er mere vandet er mere bedre, end man må ikke putte vand i. Det er nok fordi, at det der sovs, der kommer ned i, det bliver i vandet, og det giver en smag også, samtidig at man har nudler i. Det mangler jeg lidt. Jeg kan godt huske, når man ikke spiser, man kun tager nudlerne, selvom der er vand i, og så spises, det giver heller ikke rigtig nogen smag. Så, men ellers er det okay, synes jeg. Jeg synes, det er okay. Så jeg tænkte, vi skulle gå i gang med det næste. Og der er så gået en... Jeg tror, der er gået 2 uger sidst, jeg lavede den første med chilien. Fordi at, jeg kunne ikke spise dem alle sammen. Så nu er der gået 2 uger, siden jeg lavede den der. Så jeg tror godt, jeg kan knæve en enkelt mere ned. Og jeg tror, jeg springer alt det derover. Så jeg går direkte til at spise den næste. Så er vi igen her, og jeg går direkte til sagen, og det er soba af teriyaki, den grønne. Som I godt kan se her. Og den starter vi ud med. Jeg glemte lige at røre det lidt rundt her. Jeg er alene hjemme, fordi at Stjerne hun er taget på arbejde. Og hun møder tidligere end jeg skal møde, så jeg er bare herhjemme, indtil jeg skal på arbejde her om 2,5 timer, tror jeg cirka. Ja, sådan cirka.
Og det her, det er faktisk min morgenmad. Jeg har ikke fået morgenmaden, så jeg tænkte, ved du hvad, jeg tager lige og spiser dem her. Så. Det var lækkert, og jeg har gjort det rigtigt. Så I kan ikke kommentere på min kommentar og sige, at jeg har gjort det forkert. Så kan I sige, at jeg spiser forkert, fordi man spiser ikke sådan noget, eller tager det op med en pind eller et eller andet. For det gør jeg, for jeg har en far, der er en vietnameser. Og det har jeg opvokset fra, og jeg ved, hvordan man holder en pind. Så jeg kan ikke se nogen negative kommentarer i den her video. Så skal vi gå til det næste. Sidste. Tror jeg godt, jeg kan det. Så lad gå der. Så går vi videre for den næste. Lige imens den var med arbejdet der, så har jeg lige glemt at sige, at hvordan den smagte. Den var krydret, men ikke så meget smag. Som igen, jeg kan bedre lide, når det er med vand. Så jeg ved ikke hvorfor, men det kan jeg bedre. Det smager noget selvfølgelig, men ikke sådan en styrke, som siger sådan en rigtig måde, rigtig noget. Fordi at jeg har forklaret det. Så, men den var god, så nu skal jeg i gang med den blå, jeg tror den er færdig nu, så vi ses lige om få sekunder. Wow! Så er vi tilbage igen, og det her det er sidste omgang. Jeg har desværre selvfølgelig ikke købt de to sidste andre endnu. Jeg tænker, at det her det er fint nok. Så jeg tænker, vi skal gå dykke ned i det og smage på det. Den grønne ser sådan her ud. Så. Og det er med yakitori til chicken. Og altså kylling. Og det smager lidt af kylling, som en stegt kylling. Jeg tror også, jeg sagde det i min gamle video. Det smager næsten som stegt kylling på grill. Det smager faktisk godt. Men ikke så meget smag. Den er sådan en krydret kylling. Sige, at den her den smager bedre, altså smagen, krydderi, så den kan jeg bedre lide faktisk, men igen, ikke helt den styrke, man ligesom putter vand i. Jeg ved ikke hvorfor, at jeg synes det er bedre, for jeg føler måske, at det kan være ligesom om det er som en suppe, men jeg synes bare, at det er en tynd mere bedre, når man putter vand i. Jeg ved ikke, jeg tror det er fordi, jeg føler, at det bliver for tørt eller et eller andet. Så. Men det var det, og jeg vil sige tak, fordi I så den her video. Så husk at like og subscribe, så I kan blive del af Weekend Man's Crew. Til vi ses igen. Hej hej.